Jeg hedder Anna, og jeg har arbejdet for witnessbahrain.org, hvor jeg var i april, maj og juni 2012, hvor jeg fulgte en masse læger og demonstranter, som kæmpede for menneskerettigheder i Bahrain. Lægerne fik ikke lov til at behandle demonstranterne, det vil sige, at vi skulle tage ud i de små byer og være sådan forskellige steder, hvor regimet ikke kunne finde os og behandle demonstranterne. Og jeg har set rigtig mange mennesker i Bahrain være ude for tortur og blive skudt til demonstrationerne, og det er derfor, jeg er her, for at støtte deres ret til frihed og deres ret til at udtrykke sig. Så modt!